Her den anden dag i Hammel kunne man i den lokale avis læse, at der var gratis mad i restaurant Inside Upstairs, som ligger i Hammel Kulturhus. Stedet har stor succes med selskaber og nyindrettet café. Vi spurgte Kim Larsen, hvorfor man serverede gratis mad. Ja, vi har indviet vores nye menukort. Vi har valgt at indrykke en kvartsides annonce og give de første 50 gæster gratis buffet. Og det er sådan en annonce, som kører i Hammel, ikke, kan man sige? Den kører i Favorsgårdposten, jo. Det er den lokale avis, der bliver runddelt her. Og nu er klokken 8 her på uge, og vi starter op med det her klokken 6. Ja. Og hvor mange hammelborgere er kommet? Vi er på nuværende tidspunkt på 16 ud af de 50 gratis, og har så derfor ringet og inviteret nogen, som vi kender udenbys fra. Men Kim, hvad siger man til sådan noget som det her? Det er jo et fantastisk, bord, som I vil til at køre fredag og lørdag. Jo. Jamen det der med vemod. Vi havde jo håbet på at få en større opbakning. Restauranten er en af de tunge byrder at trække her. Sige, huset fungerer så fint her i forvejen. Arrangementer, møder og vores nyanlagte café. Det er helt perfekt. Men restauranten, den er tung. Men er I tvunget til at have restauranten ude? Ja, det står i vores forpakningsaftale, at vi har drift af restauranten. Det vil selvfølgelig let sagen noget, hvis man ikke havde, men det er jo en af de ting, der er. Det vil sige, det er jo kommunens bygning, det her, er det ikke? Jo, det er. Så det er altså kommunen, der forlanger, at man har en i og for sig en restaurant i Hammel? Ja, det er det. Det er en af deres varemærker. Indtil videre, så fredag og lørdag aften, der har I det her til selvbord. Ja. Og det er klokken hvad? Jamen det starter jo klokken 18, og så kører vi ind til klokken 21. Der vil også være det almindelige restaurantkort, man kan vælge fra samtidig. Og så vil der de andre ugens dage være det, der hedder ugens skarpe tilbud, som er et tilbud, vi kører i løbet af ugen. Kim, betyder det så, at en restaurant i Hammel, det er en dårlig idé? Ja, i hvert fald lige i øjeblikket er det. Der er ikke umiddelbart kundegrundlag til at drive en restaurant i Hammel. Resten af det er ganske udmærket, men restaurationen, den er svær.